Ja, I falder ind til venstre side her, så når jeg på dem der. Nu, kom! Jeg beklager meget, jeg skal nok sætte ham. Du kender også situationen. Jamen prøv at høre her. Ja, det er ikke Jokum. Ah? Nej, det er ikke Jokum. Han ligner altså Jokum. Nej, det gør han altså ikke. Har Jokums tøj på? Prøv at se, røver, de har altid bindt for hen. Det der, det er Jokum. Jokum! Vi er ude! Jokum, kan du da komme op og stå? Skal ikke ligge dernede om fiden? Jokum, der bryllet Jokum, hva? Jokum? Jeg har ikke bryllet Jokum. Hvorfor de bryllet Jokum til? Han er helt forslået. Jokum, op og stå, vi kan have skud. Du forstår jo ikke noget som helst! Jeg har kun en arm! Jeg har kun en arm! Nej, skru op. Nu kan du høre, hvad du har sagt. Du skal råbe luder. Luder. Du skal lave min... Så højt du kan. Han er meget lille sted. Okay. Din tur. Hør, du hørte de andre. Luder! Ja! Kan du tage, de kunne? Tak, tak til Kruse. Luder! Og den kan jeg fandme klumpe. Luder! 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 Min mor! Og så snakker vi ikke mere.